En fortælling om rouletteagtige investeringer, gigantlån og jordpriser, der falder med et brag fra den ene dag til den anden. For tiden ser det ud til, at den fortælling har nået et point of no return. Landmændenes gæld er nu så historisk høj, at de ikke alene tror den enkelte landmand, men også de sparekasser i landområderne. For at øge produktion må landmændene opkøbe endnu mere jord, hvilket får jordpriserne og dermed landmændenes udgifter til at stige endnu mere. Og dette vil fortsætte i en spiral, som kaldes landbrugskannibalisme. Dog er der også mange fordele ved konventionelt landbrug, blandt andet er udbytteniveauet 25% større end ved økologisk landbrug. Ved konventionelt landbrug snyder man naturen og sikrer sig en god høst hvert år, hvorimod ved økologisk landbrug lader man naturen gå sin gang.